den her nye episode. Jeg skal lige have sat ud til, eller stoppet ud til. Nej. Eller nye, den her 3. december, ja. Den 3. december. Og, undskyld, jeg lige så stille, jeg skal lige have. Så den startede, og så er vi tilbage her. Ja, jeg tror egentlig bare, jeg går i gang med at bygge videre på juletræet. Ja, det gør du. Nå, jeg optager også den her. Og for den der ser på min kanal, hvilket nok helt videre kun en masse. Så I kan se resten af episoderne på Olivers kanal. Jeg skal nok lægge et link i beskrivelsen. Fucking creeper! Boom! Creeper! Fuck, den sprang det meste af indgang til vores video. Jeg er fandme glad for, at jeg ikke stod i nærheden, fordi så var jeg fandme faldet i. Jeg skal lige se, at vi har minet rigtig meget opgave. Har vi? Jeg tror, der er okay meget langt. Jeg tror, der er 40 blokke ned efterhånden. Nej, så jeg skal fandme ikke ned i det der hul. Det skal selv sige, at jeg har ikke været med til at mine. Nej. Det er meget forklaret for mig. Ja, jeg gider fandme ikke gøre det for dig, men nu skal du fandme til at mine. Nej, jeg gider ikke. Det er fucking kedeligt. Det er ikke noget nyt. Han har bare siddet og redigeret video, hvis jeg har siddet og minet. Nej, okay, jeg har bare lagt den sammen, fordi mit frames er splitter. Ja. Du er stadig redigeret. Nej, jeg har ikke redigeret det. Næsten. Jeg har næsten redigeret det. Ja, nemlig. Det giver også god mening at sige det på den måde. Jeg har næsten redigeret frames. Du har næsten redigeret i det. Kun næsten. Hvad? Hvordan Hallo, det er serveren, der er rigtig lagget lige nu. Jeg tog kun skade fra en pil eller sådan noget fra tidligere. Det tog jeg først nu. Hvordan fanden skal jeg kunne lave det her til en top? Jeg gør det bare sådan her. Nej, det står ikke i sidste afsnit. Men jeg lige har fået jern. Ja, vi har fået hjerner. Jernklopper. Ser toppen dum ud, hvis du kan kigge op. Hvad for en? Ja, så skal jeg lige gå de op. Det tager måske lidt tid så. Sådan der måske. Nej, jeg skal lige løbe væk fra de her zombier. Det er zombier. Oh, fuck, der er begyndt at komme sne heroppe. Gå væk. Okay. Kommer der sne, siger du? Ja, der kommer sne heroppe. Fuck. Så det sneer på juletræet. Sejt. Hallo, min hoppeknap sidder fast. Jeg hopper bare. Men sådan. Da vi kom herind, der var der en eksplosion, der også gik. Det ser jo egentlig okay ud, hvis du lige spreder den lidt mere op. Ja, altså, den skal blive større. Ja, meget større. Ja, okay, vi har faktisk mistet meget mere hegn. Ja, der er Nej, jeg tror, jeg starter en form den her episode. Ja, så kan vi også slette det for tavlen af. Ja. Jeg har lidt jern, jeg lige skal sætte over. Det der det kan du godt. Kan du ikke lave sådan en trappe i stedet for? Det fylder rigtig meget i vores base. Jo, men jeg skal altså... Ja, jeg skal lave det her. Ja, jeg skal det have? Nej, du skal det ikke have. Jeg skal have det her. Sådan der, så begynder vi. Så bliver jeg jo klar til at se mit mælkesejs job. Ja. Er klar. Så er det. Nej. Jeg hopper 3 blokke ned. Ja. Vi har ikke... serveren kører stadigvæk, selvom vi ikke er inde på den. Så serverkængsen er blevet færdig. Hvad er blevet færdig? Serverkængsen er lige blevet vokset fuldt op. Fuck! Jeg døde ikke. Nice. Ja, der kom en lille juletræ deroppe. Hold kæft.
Jeg skal have noget mere jord med dig. Ja, okay, jeg går på totalt berserk med... Jeg ved egentlig ikke, om jeg skal lave det her juletræ off-cam, om det er for kedeligt at kigge på, fordi det er allerede gået 5 minutter med det. Ja, okay, måske skal vi lave det off-cam. Det tror jeg, vi gør. Det tror jeg ikke. Ved du hvad, jeg har faktisk en idé, hvad vi kan. Vi kan optage udtagelsesting, så vi kan bruge det selv, så hvis man gerne vil se det, så kan jeg lave sådan en ved siden af, som der ikke er en del af. Ja, som ikke er en del af det. Det gør vi. Det gør vi. Ja, det gør vi. Så det er ikke off-cam. Halvt off-cam. Så kan vi egentlig også lave en mine ved siden af. Mineserie. Ja. Eller serie, det er noget ikke så meget. Træerne er også vokset op. Kan du godt se de der birketræer der? De er mega flotte. Ja, det er mega flot. Det så jeg lige mit kreative. Det skal vi bygge hus. Det skal vi bruge til at bygge hus. Ja. Det er sådan regnbuefarve. Det ligner en, der også kommer på sukkerchok og så opfandt det der træ. En eller anden, han fik bare sukkerchok i og så opfandt det træ. Ja. Det er godt forklaret, ikke? Så der er godt god til. Jeg er faktisk rigtig højt nede i at grave og sådan. Hvad fuck? Fucking suck! Fuck! Okay. Vores farm, det kommer nok ikke til at være til særlig pænt ud. Det gør ikke rigtig noget, det er bare et farm. Den skal altså se pæn ud. Ja, men jeg prøver at få det til at se så pænt ud, men hvis jeg skal det, så skal jeg ændre det lige på vores bjerg. Så må vi bruge tid på det. Skal vi lave sådan en off-cam episode med det? Nej. Det er jo en del af det. Okay. Jeg ved egentlig ikke, om jeg skal have lavet en sten. Jeg ved ikke, hvor det her lort. Har du stadigvæk trætools? Ja, nej. Både og. Du har bare ikke trætools. Det mener du fandme ikke. Jeg har pickaxe og sådan noget. For satan. Godt, jeg er fandme glad for, at det er en diger, hvor du har fået træøkse. Ellers havde du fandme lavet et eller andet gigantisk. Shit, jeg fejler. Tror du ikke også, du ville have lavet en kæmpe bygning, hvis der havde været vådlettet på? Jo. Jeg glemte stenen. Jeg er i gang til. Jeg er på en survival-server, så kommer jeg til at bruge vådlettet med en fejl. Så kommer jeg til at lave sådan en kæmpe firkant. Hen over min base. Så hen over min base og kæmpe flyvende firkant. Come here to me. Okay. Nej, der skal altså komme mere. Der skal komme mere. Det er hvad? Det er fordi, at jeg er i gang med at fælde juletræerne. Altså dem, der vi skal bruge bladene fra. Og der skal altså komme mere end 3 saplings ud af det, når de er 3 træer. Ja, det skal der. Og jeg har 3, og de er næsten. Den er farm, jeg laver, og den er fucking. Og jeg har så taget regnlyden fra, fordi den er så røvirriterende. Ja, jeg har også taget min fra, fordi. Kom nu. Der. Også et der. Fyrer du nu krudt af igen? Ja. For helvede, Martin. Nej, jeg bruger min stabilitet. Din Du skal ikke gå og fyre krudt af. Du må godt komme herned og finde nogle træ for mig. Det står i vejen på farm. Jeg er lige nede under klippen.
Kom nu. Ja, nu. Ja, dem har vi. Og det var det. Det var det her. Okay, ej, nå, jeg troede vi kunne sætte spawn, det var bare normalt spawn ting. Jeg troede vi kunne lave sætte spawn, så er det bare det der normale ting med at gå til spawn. Okay. Jeg ved ikke om vi kan TPA i det her. Det kan vi ikke. Okay. Jeg kommer lige op og prøver at få fat i skåret. Hvis I undrer jer over det regner, så sagde jeg i første episode, at det her det var et snebejl. Fyr du nogle krutter igen? Undskyld. Det skal du igennem. Hvad fanden er det her? Nej, det er det her træ, vi skal fælde fra. Det kan du ikke finde ud af selv. Nej, jeg skal over hen. Det er skole. Eller nej, du er jo et spade. Det kan jeg lige skubbe på dig. Nej, fuck, der er crafting til. Ja, det er godt. Hvornår åbner den? Lol, jeg er dum. Okay, så. Hvad? Lol, jeg er dum. Ja, det ved jeg godt. Hvorfor? Hold nu kæft. Jeg kan ikke være. Jeg lyder fandme også dum lige nu. Du skal hen til dig. Der var det. Oliver, jeg skal nok lade være med at mobbe dig. Så fjerner altså de dem her. De bliver bare set i dem normalt. Det var af det, men... Men jeg skal lige samle. Jeg har nogle ting, der ligger på jorden. Nej, jeg tror det ikke. Jeg må huske hver gang vi laver det der. Ja, det er fucking meget. Nej, jeg tror det er sket nu. Kom nu, jeg yes! Det der hørte du ikke, hvad? Nej. Det er kun af. Jeg overvejer lidt at gå på creepy-jagt i den her episode. Ja, det kunne vi godt. Jeg tror, skal vi se, vi skal i den bestemt verden. Jo. Vi skal i hvert fald have givet den gaveverden. Jeg kan huske 31. november, så skulle vi faktisk give en til hinanden i første episode. Det var bare hinandens selskab. Det siger vi. Jeg går lige ned og kigger til mine. Ja, jeg tror, det er fuck op bag. Ja. Det bliver ikke mørkt for mig. Nej, det gør det ikke. Det er på grund af regn lyser det op. Jeg ved ikke hvorfor. Det er den der galt til. Der er et hul ned midt, sådan at det er rent, så der er sol. Der kunne ikke gå over det bølger og så. Jeg tror bare, jeg skal gå. Fyr du nogle krutter igen? Nej! The fuck? Ja, okay. En fireworks. Jeg håber fandme, den har optaget. Jeg har sådan nogle små problemer med mit fraps, men det nogle gange optager det ikke, selvom jeg kigger på det der knap. Det kan du da se op, når din FPS de bliver røde. Ja, det har jeg nemlig fjernet. Ja, okay, det må jeg så jeg først kunne se
se om den optager. Det gør jeg i næste. Det var sådan lidt, man kan se for jeg går ud og samler nogle flere frø, tænker jeg. Ja, jeg går lige ned og farmer lidt med Sugar Kings. Hvor er Sugar Kings lige? Altså, du sagde det. Ja, jeg har lige tømt. Nå. Der, hvor er det, hvis jeg skal komme hjem der? Jeg vil ikke hoppe. Nej, endnu et lærer, der skal fjernes. Yay! Endnu et hvad? Jeg skal grave friserne frem til jer. Okay, jeg tror, at måske i næste episode, ja, det kunne jeg godt. Så laver jeg sådan et hus og et farm, i stedet for at det her lille hul. Ja. Så ikke. Jeg går i gang med basehuset egentlig, hvad man skal sige. Og ja. Så kan du lige begynde at... Det der hus, der hænger. Ja. Og der er 3 minutter. Ja, det der jernstik, og det er faktisk rigtig fint. Så det kunne vi godt bruge. Ej, det gør vi altså i næste episode, fordi at... Skal jeg have nogle... Der er kun 3 minutter tilbage, cirka 3,5 minutter. Ja, okay. Begynder vi med en ny episode med det samme, eller hvad? Og lidt der er en witch op. Au! Fuck, man. Og det var, hvis du lige kommer ned og bygger på farmen, så skal du lige være forberedt på, at der er en lille grotte, så nu måske hvis du biler ham, så falder du måske igen. Det gør jeg. 2 seconds, don't move. Oh shit, der er en creeper her. Nå, jeg har plantet. Fuck, der var en creeper her. Her, der var 2-3 stykker. Der faldt en creeper ned på, eller en zombie ned på farmen. Han ødelagde lidt af mit farm. Eller der var 3 creeper her, og vi skal seriøst have sat nogle fakler, så de ikke spawner. Ja, der er en masse fakler til dig, ikke? Har du ikke taget dem endnu? Vi mistede også en chest. Fuck. Mister vi noget af det, der var inde i? Nej. Eller er det bare holdt på gulvet? Det røg bare på jorden. Okay. Fuck, det er nede af det her. Okay. Næste episode. Hvad skal vi lave? Vi skal lave huset. Ja, huset. Men vi skulle jo først lige have filmet de der... Hvad hedder det? Vi skal... Ja, det der... Juletræsbygningsværk. Ja, hvis vi laver juletræsbygning også, så kan jeg... Så laver jeg... Så miner du imens. Ja, så laver jeg en mini-episode, og så kan du komme ned til mig, når du har. Og jeg ved ikke lige, mini-episoden, den tror jeg, kan lave en nede med af. Er tiden godt? Det kan jeg godt sige dig, tak. Hvor tid? Der er 1 minut til. Skal vi bare stoppe nu, eller hvad synes du? Nej. Og det er de lyde, jeg laver, når jeg går til det indgribende. Og nej, det var ikke en fyrværkeri, den der eksplosionslyd. Det var faktisk en creeper den her gang. Okay, jeg holder det her hul. Jeg holder hullet med mit liv. Det er for shit! Hold lige at lagt hul. Vi skal faktisk have sted med sådan en creeper-lagt ting. Ja. Vi har fuldstændig fucking verden op stedet med creeper og eksplosioner overalt. Det er ikke min skyld, det er Markus. Hvad? I hørte mig godt. Jeg havde også dig, Oliver. Det er Markus skyld. Hvor fedt skyder du skyld på mig lige pludselig? Fordi det er dig. Det er din skyld. Pas det.